Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Det er så tæt på, at jeg siger DDB-stream. Godt. Jeg skal lade være med at sidde og kloge over på den skærm der. Sådan. Jeg ved bare, at jeg er der et eller andet sted. Om jeg så er i fokus eller ej, det er der ikke nok at være. Det her, det drejer sig om, at vi er i gang med sektion 2. Det er simpelthen lørdag. Lørdag morgen, og Brian han står op. Det er der, vi hopper på. Jeppe. God fornøjelse. Godmorgen, det er dagen derpå. Og de her to bananer ligger her i hyggelse. Det gør de så bare mega godt. Så har vi Alexander. Så skal vi se, hvor meget vi skal sløre. Han ligger herinde et eller andet sted og sover. Putter rigtig pænt. Og så har vi... Er det så meget kist, der sover inde? Eller vi sover inde. Det vil bare være rigtig hyggeligt. Så har vi Gud Jøm også herinde, der står herude. Også... hovedstjerne i mine øjne. Som ja, alle sammen kender. Kevin Pedersen. Goddag. Goddag. Ja, han er så været op siden klokken 6:30. Og klokken er 10. Så han har været op, og han har været kreativ på sit lille hoved. Han har lavet en thumbnail, og han er i gang med at bruge nogle andre planer omkring, hvordan og hvorledes han kan promote sangen. Så det, der bliver arbejdet i kulissen. Det gør altså. 100%. Yes. Men man skal rejse ved samme træ, man er faldet ved. Så det gør vi også. Det bliver vi nødt til. Vi kan ikke hygge os, når vi er sammen. Så vi hygger, og det bliver fedt. Og så skal vi have noget morgenmad på et tidspunkt. Men hvornår, det ved vi ikke lige nu. Fordi vi skal have den unge herre op den på et eller andet tidspunkt. Men han ligger og gesnokker og geslaffer helt vildt. Ja, han er færdig. Og min datter, hun er oven i købet allerede vågen. Hun plejer at dagen kan sove til klokken 12 eller sådan noget, eller sådan noget. Men det er måske, fordi jeg er bedre til at være stille, end Kirsten er. Og Kirsten fik lov til at rende rundt derinde alene og snorke og babbelarm og alt muligt. Ja, og så, far. Og så er det første barn, der spørger mig om, det er ikke engang at sige godmorgen eller noget som helst. Hvad siger hun så? Så siger hun, hav, har du forresten hørt min søster, hun har fået en kæreste? Godmorgen til dig også, lort unge. Altså, for helvede. Så nej, det vidste jeg ikke. Jeg går ikke lige på de sociale medier, og så tjekker op på min datters søster. Det er for dårligt. Mega dårlig far der. Sorry. Vi har været ude og lave lidt scouting, som det hedder på engelsk. Location, findings, noget apparat. Og vi tror faktisk, vi har fundet en mulighed heroppe. En nedlukket minkfarm formentligt. Vi kiggede på den, der ligger hernede. Der ligger sådan en lang korridor. En vej med træer og grene og buske på hver sin side. Hvor jeg tænkte, det kunne være fedt med noget med ham stående i midten, og så noget lys på hver sin side. Og så har vi så kigget på skolen, vi har kigget på vandet, og så har vi kigget ud i skoven. Og ude i skoven har han også muligvis fundet en lokation, han tænker, den kan også være brugbar. Og så derudover, så har vi så mit loft, hvor vi også tænker, at det kunne også være brugbart. Og så samtidig med det, så matcher det faktisk lidt konstruktionen på minkfarmen. Så det vil sige, at det giver nogle muligheder for noget godt klippearbejde. Det var en ordentlig woof, der sidder der. Har man aldrig woof? Det er en ordentlig woof, den der. Prøv at se den woof der. Den sidder bare ordentlig woof der. Det ligner faktisk lidt en wolf, men er det ikke. Eller det ved vi ikke, om det er. Men jeg vil egentlig gerne have gået den vej i stedet for. Men når jeg nu har den her lopperede med her, så skal vi ikke kigge på andre woofere. Hvordan gør ind der? Okay. Men altså, hvis han vil have noget råt, så er der gummi. Rå gummi, dog. Satan, det er man. Det er lige til at lave kondomer, ja. Ej, det klipper lige ud. Der er det helt klippet ud, mand. Er der nogen i de biler, der er ingen nummerplader her på? Ja, det er der faktisk også. Kunne man have brugt det til noget, tror du? Nej, det tror jeg, det er en vækse. Nå, det gør det ikke bedre. Så bliver han rigtig bange. Nu bliver han venøs. Så går vi lige hen og her i stedet for. Det ved jeg ikke. Vi kan godt gå den vej der, men vi går lige den vej her. Brian, han er forvirret. Så har vi hentet proviant. Ja. Yeah. Fedt. Så er vi dem, der smule hjem igen og klargør til optagelse og så videre. Yeah. Så det er det, vi kaster os ud i dag. Så skal vi se, om der er nogen, der er stået op, når vi kommer hjem. Det bliver godt. Det bliver godt. Så skal vi lige se, om vi kommer over vejen. Yes, vi går over. Så vi tager hjem af, og så ser om alle folk er stået op, og så skal vi have noget morgenmad også. Det skal vi også have, ja. Vi skal ikke bare nøjes med flydende kost, vel?
går nok ikke. Så det lader vi lige... have brændstof på motoren. Ordentlig brændstof. Ja, ordentlig brændstof. Ja, yes, lige præcis. Godt. Jamen, vi skal have taget rugbrød op af fryseren. Kan du huske mig på det? Ja, vi bare prøve. Tak. Om sådan, nu husker det i hvert fald, fordi nu er det sagt to gange og udefra. Godt. Hjemme af, og der var en masse ømner. Sorry, Svante. Jeg får det klippet ud. Og den derovre. Den træls. Jeg er normalt ikke rigtig gået andre steder med hende, og det kan jeg godt mærke. End lige rundt herude, og så 6 km rundt i skoven og sådan noget der. Det kan jeg faktisk godt mærke nu, når jeg sådan ligesom har gået en tur med hende. Det var faktisk lidt irriterende. For det eneste, hun gør, det er at trække i alle retninger. Og ja, man kan ikke bede hende om at gå ind på græsset. Jeg tænkte, når vi nu har fortovstræning herude hver eneste dag, så tænker jeg, så kan hun godt finde ud af at gå på et fortov. Hun er lige så dum, som jeg ved ikke hvad, mand. Så hun farer rundt over det hele og var mega træls og grim, og det skal I lige have lov at kigge på. Skal lige have lov at kigge på en træls, dum og grim ting. Det er den der, mand. Den er mega dum og træls og grim. Se. Og nu ved jeg bare, det vælter ind med hjerter nede i kommentarfeltet, og tak for det. Hun har brug for det. Hun har ES brudt med brug for det, mand. Åh, Kirsten, hjerte, hjerte, hjerte. Og eventuelt, tak Jimmy, og tak Annika, og tak Dan. Herr Pedersen, hvis du er der, så tak til dig også. Og så er der den anden herr Pedersen. Men det er ikke lige den herr Pedersen, jeg tænker på. Det er ham der, kan det laves, kan det sælges, kan det laves, kan det, yes. Og så prøv at se her, fordi jeg går tur med hende, så prøv at se, hvor meget beskidt hun bliver nede under, mand. Prøv at se undervognen. Prøv at se undervognen, mand. Jeg bad hende om at løfte poteren. Hvad gør hun? Hun sprøjter sig selv til mig. Din lille sutterbuff. Åh, din lille sutterbuff. Det er så lille sutterbuff. Du lige få noget nakkeskinne, tæsketuske, nakkeskinne, ikke også? Og lige have noget øre, tæsketuske, nakke til. Skal jeg være søde, venner? Undskyld, fans. Men altså, man bliver bare lidt frustreret og har lyst til at klippe mere hår af hende, end hun har, for eksempel. Eventuelt klippe hendes skalle ned på brystet, for eksempel. Eller bare hive hende lidt i halen. Den er stadigvæk glad for mig. Det er lidt sindssygt, at den kan være så glad for mig, når jeg er så ond ved den, som I siger, jeg er. Prøv at se, hvad den gør. Står bare med møsser og slikker med fingre. Kirsten, det er mærkelig, mand. Du er mærkelig, Kirsten. Tak. Så fik vi en møs. Ja, det er rigtigt. Der var en, der snakkede. Den plejer at stemme, og den ligger derinde. Det er rigtigt. Men den ligger derinde. Kirsten. Den ligger derinde. Ja, er vi i? Ja. Godt. Min datter har lægget et bord. Sådan er den her. Kæmpe pladsen sidder der. Jamen. Den har fået øjen. Fedt. Der er liv i den. Cool. Skal vi så ikke deprimere den helt vildt? Skal vi se. Der er noget, der hedder... Sunshine Reggae. Godmorgen. Sanger nummer 2 har fået øjen. Woohoo! Håber du så godt? Jo, tak lige mod. Jamen det har jeg. Det er sgu egentlig sjovt. Jeg faktisk sov det egentlig okay, faktisk. Ret slukket i nat, egentlig. Så det er godt. Få lidt dig. Så er jeg taget op til bøf i aften. Og herinde, der står også simpelthen vores franskbrød. Som jeg satte på, at vi kan få noget at spise af. Jeg ved ikke, hvor godt det bliver, men jeg tog det op i går, og så puttede det ud af fryseren, og så lagde det på bordet, de der. Og givet den noget vand, og så smidt den i ovnen på 150 i 15 minutter, og det er min datter med woof. Boom. Ja, han er ikke så tæt på. Du er så tæt på, yeah! Har du forseret dig, stumme? Ja. Yeah. Er du sikker? Ja. Prøv at se den ræde, hun har. Hvad er den ulerede der? Det var simpelthen meget. Jamen faktisk, der er ingen, der er pæne på en lørdag. Der er ingen, der hvad? Der er ingen, der er pæne på en lørdag. Jeg er altid lækker. Jeg er altid pæn. Kirsten, det er nu, du skal for helvede. Hvad siger du? Skal det der i hælen, sagde hun. Nej, det er jo ikke det, hun sagde, Kirsten. Det er ikke det, hun sagde. Så vi skal spise nu. Vi skal have nam-nam. Så skal vi have... Skal have resterne... Nu tager vi ham. Nej! Så er hun jo ordentligt mås lige næste hjem. Ja!
Det vil sige, der skal lige have det sidste år på bordet, og når vi har gjort det, så er det faktisk morgenmad. Yes. Ja, hun er altid sur, så jeg lader mig til det, ligesom mit barn. Vi har fundet spise, folk har forladt bordet, der er en, der går i bad, en sidder derovre og leger med min woof, en sidder udenfor og hører musik og lige drikker lidt bajer og ryger en lille cigaret, og det vil jeg gå ud og join. Så det er det faktisk det, jeg gør. Vi har fået ryddet op, jeg har fået ryddet op, fordi alle andre sagde bare pju! Vil du join badet? Ja, yeah, bæ. Ej, far. Nej, okay, så lad være med det. Så går jeg bare ud, og så ryger en cigaret. Og drikker en mokai. Fordi sådan en står over køleskabet. Det skal man lige huske at have med ud. Ellers så får man så lidt svært at join. Jeg tror, det er længe siden, jeg har set mit, køleskab fyldt så meget op, som det er lige i øjeblikket. Se! Åh, rester fra i går. Fedt, det er ikke værd, at man ser det. Det er bare ikke rigtigt. Ja, vi skal nok få den delt op på et eller andet tidspunkt. Det var sådan set bare det. Jeg vil gå til Kim. Og så skal vi nok til at kigge på noget opsætning af lys på loft. Og igen, så skal vi lige have tjekket den. Linse Kessler med de store babalutter. Vi er ved at opsætte eller sætte op på loftet, og jeg har ikke noget SD-kort i mit kamera, kom jeg lige i tanke om. Det var faktisk lidt nedom, fordi det var meningen, mig og Kevin Pedersen skulle have sat os ned og kigget på det, før vi bevægede os op på loftet, men det har vi så ikke fået gjort. Så det var sådan et bøllemis. Så det vil sige, at jeg skal ind og overføre hele pivetøjet, før vi kan få et SD-kort med op. Fordi et SD-kort i går, det skabte sig jo åndssvagt lige pludselig. Jeg har stadigvæk et tilbage, har ikke det? Nej. Den er tom. Og den er tom. Den er tom. Og den er tom. Så den var pøls. Det var ikke meningen. Jeg tror 70-200. Jeg tænker, den kunne være fed at prøve noget også. Lad os lige prøve det. Jeg har taget 50'eren i lommen. Jeg har en 200 i hånden. Eller 70-200 hedder det så. Og så skal vi lige ind og hente et SD-kort inde i stuen. Fordi at vi er i gang heroppe på loftet nu. Lige heroppe bagved mig. Der er vi i gang heroppe for at se, om vi kan få det til at blive til et eller andet. Og det siger jeg sjovt nok altid. Men det er jo ikke fordi, at det ikke bliver til noget. Det skal nok blive til et eller andet. Fordi jeg ved, at vi har en god redaktør, tror jeg. En klipper, vi har en god klipper. Og det er ham selv, Kevin Pedersen. Han kan altså bare noget med det klipning der. Det må jeg rose ham lidt for. Det kan han altså godt finde ud af. Og så skal jeg lige ind og finde det SD-kort herinde. Og så har vi panikkirsten bag mig. Panikkirsten! Yeah. Det skal hun lige være med. Hun skal være med at gå i panik hele tiden. Bare fordi jeg lige gør noget. Og hun ikke lige har forudset. Og det der 128 der, det drillede jo i går. Så det var pølse. Og jeg tror faktisk egentlig, at mit 64, det sidder i mit... Jeg har et andet 64-kort også nemlig, og det sidder højst sandsynligt i mit Panasonic. Fordi jeg fik en idé om, at jeg skulle tage det med her, dengang det var over ved... Og det kamera, det står selvfølgelig i dagen, hvor vi lige er kommet fra. Super duper. Vi har lige brugt 2 minutter på ingenting, og Kirsten, hun går i stress. Eller hun farer frem tilbage. Jeg aner ikke, hvad der sker, og hvorfor det sker. Jeg tror nemlig, hvis vi kigger på mit Panasonic-kamera her. I kan sikkert ikke se en dyt bot. Men det gør ikke noget, det er bare mig, der skal se noget. Yes. Så er 64 GB kort her også, og et batteri i Sony, eller Panasonic-kameraet. Så skal vi se. Den vil ikke lukke. Godt, det ryger også i lommen. Måske skal vi faktisk tage og starte med det, fordi det er tomt. Det er tomt. Det gør vi. Vi starter med det. Datteren ligger stadigvæk hen eller ingenting. Peace out, siger hun så. Siger hun bare peace out med 2 fingre. Eller også så laver hun læbetegn. Det ved jeg ikke. Det har jeg hørt, det er læbernes internationale... Jeg vil gerne slikke dig. Ja, det er en rar gris. Nogle læber, der er de nogle grisepasser. Så skal vi have det her op til Kevin Pedersen, så du står heroppe og tager imod. Hjælper du ikke at sidde og give mig en øl? Eller? En øl? Ja. Så vil han til at drikke på arbejde, mand. Jo, tag nu lige og hoppe via for os. Jeg må lige være tro, du er ved at give mig en termokan. En termokan? Ja, nej. Ja, hold godt fast. Ja. Tak. Og så kommer lige en mere, som jeg render rundt med her i lommen også. Jeg var lige. Nifty 50. Ja, tak. Og så går vi lige ned og ser, om vi kan finde
Tag lige den her med op også. Sådan der. Og så den her også. Den er lidt spændt på at se, om vi får op igennem hullet, den her. Ja, det tænker jeg nok, vi ikke gjorde. Godt. Vi tager lige gør sådan der. Og så trækker Kevin. Sådan. Jeg håber, jeg fik det hele med. Skal vi spørge hende, om hun skal lygtepæle? Lygtepæle, Kirsten. Det skal gå stærkt, lygtepæle. Lygtepæle, lygtepæle, lygtepæle. Lygtepæle, lygtepæle. Lygtepæle. Hun har en tendens til at fise husleje, når vi skal give lygtepæle. Jeg forstår det ikke. Lygtepæle. Jeg kan nemlig mærke, at solen er begyndt at varme. Skyerne er forsvundet. Dygtig pige. Nifler. Der er jo fjern. Der er begyndt at blive godt varmt op på taget, fordi at solen står bag jer, og skyerne er gået deres vej. Og så skulle min første sanger deroppe lige have en, have en pils. Og det gør vi så her. Hvordan søren vi gør det her, det ved jeg ikke noget om. Jeg tænker sådan her. Sådan. Kom til. Kom til. Det kan godt gå stærkere end det der frøken, det ved du godt. Ja, det er godt. Sådan. Og så er der simpelthen en ølbejser til den unge mand op på taget, og så går vi op og så ser, om vi kan få skudt noget i kassen. Sådan. Og heroppe, der står Kevin Petersen. Og den kære Alexander. Der er rapper på loftet. Der er wabber på loftet, der. Wabber, wabber, wabber. Jeg har den heller ikke sjovt. Åh, se, det er man smør. Hold bare. Hold bare. Den bare, brors. Den holder den bare. Den hold. Den holder bare. Der er ikke nogen, der forstår min humor. Jeg mutter sig alene om det her. Godt, vi skal sat lyset op, fordi lyset står lige her der, ikke også? Hvor kameraet skal stå her et andet sted. Jeg har nogle linser til at stå dernede, det er svært at se. Og så har vi de to banditter herovre. Hey. Og så skal vi se, om vi kan køre et eller andet den vej dernede over, hvor både kameraet og lyset står og peger i den retning, uden at blive... Det kan faktisk godt være, at vi skal lave noget nedfra lys i stedet for. Det prøver vi lige. Vi prøver lige noget nedfra lys. Det var en god idé, Brian. Ja, det er fordi vi er produktive, vi er i gang, vi er på, og det hele går. Alexander, er du på? Mhm. Åh ja, stakkels dreng. Nu skal han nemlig til at rappe sådan en scene-vers. Mm. Så det er jo bare så fint. Vi er godt i gang i dag. Kan du godt se her? Jeg tror jeg godt. Godt, så. Ja, selvfølgelig så driller den igen. Jeg skulle bare have skruet ned i stedet for det. Jeg elsker at være en drill elsker, men jeg nægter for at kopiere tekster. Har flået fundamentet væk, som er stået på det kodesprog. For det mine felt, han satte sin fod på, svært at modstå. Rødderne får blokken OK, den eneste blok der er, den jeg satte hans fucking hoved på. Nej, så I kan aldrig fuck med mig mere. Aldrig fuck med det her, for jeg fucker ikke med jer. Hvis jeg har noget at sige, ja, så sig det. Læse med en linje, men jeg gider ikke at blive. Så I kan aldrig fuck med mig mere. Aldrig fuck med det her, for jeg fucker ikke med jer. Læse med en linje, men jeg gider ikke at blive. Snakker for meget uden at bevise det. Nej. Så er jeg så jo. Ja, det synes jeg bliver udmærket nogenlunde, ja. Godt. Så vil vi være der, hvor det sidste batteri er lånt død. Jeg synes også, det begynder at lukke manden op. Og der er ved at være varmt heroppe, og batterierne kører, og vi slukker nogle lamper, og så pusser vi hele pivetøjet ned igen, så vi kan komme ned og få en lille pause. Fordi det er godt nok varmt, det her. Yeah. Vi er midtvejs på selve lørdag, og den stopper her, simpelthen fordi, at nu rydder vi op, og vi trækker tingene ned fra loftet igen, og så gør vi simpelthen klar til, jeg begynder at pakke tasker og sådan noget, til vi skal ud senere på lørdag aften selvfølgelig, fordi vi har brug for, at vi ligesom kan putte det her lys her
det lille lys, det røde lys, lyset, lille blå, rød, whatever lys det nu er, vi vælger at bruge, det skal vi gerne have ud. Og det skal gerne kunne ses. Og hvis det skal kunne ses, så er det nødt til at være mørkt. Det er jo logik for burhøns, ikke? Så det vi gør, det er, at vi tager simpelthen lige og begynder at klargøre os til lørdag aften her. Så vi sidder faktisk i starten af herfra, og så starten af næste, der sidder vi sådan set bare og venter på lørdag aften. Ja. Så der bliver drukken, og der bliver snakket, og der bliver røget, og der bliver hygget, og der bliver alt muligt. Som egentlig et eller andet sted ikke drejer sig om det her bagom kameraet. Så det ender med at blive det for i dag, og så siger jeg tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Hold den flyvende.